I dag er det 2. december, og i dag skal vi snakke om, hvem der må eje landbrugsjord i Danmark. Det er blandt andet reguleret i lov om landbrugsejendomme, og det er ikke nogen enkelt sag. Men efter at have snakket med Videnscenteret for Landbrug, Plan og Miljø, så har jeg forstået, at hvis du vil eje landbrugsjord i Danmark, så følger der en bopælspligt med. Det betyder altså, at hvis du bor inde i byen, kan du ikke bare uden videre købe en mark ude på landet og bruge den til, hvad du nu end har lyst til. Du risikerer altså at skulle flytte med ud på den her mark. Derudover så er der også en dyrkningslov, som betyder, at du heller ikke bare, hvis du køber marken, kan plante skov, hvis du skulle have lyst til det. Og hvorfor har vi egentlig sådan nogle lov? Der er jo ikke nogen taber i det her spil. Altså landmanden, der sælger, har en gevinst ud af det, ellers vil han jo ikke sælge. Køberne har en gevinst ud af det, for ellers vil han jo ikke købe. Og alle dem, der bor i nærheden af marken, har også en gevinst ud af det, fordi de får, en skov, de kan besøge, hvis der bliver plantet skov på området. Så hvorfor har vi den her lov? Er det ikke bare endnu et eksempel på noget overregulering, eller måske noget beskyttelse af et bestemt erhverv, som ingen danskere kan være interesseret i? Jeg synes, vi skal fjerne den her lov, og det kan nærmest kun gå for langsomt. Så ha' en god dag!